så skete det umulige, det usandsynlige, det utrolige, det jeg end ikke havde turde drømme om, endsige tænke på, ville ske, det skete alligevel. Du kom, og alting blev forandret på et splitsekund. Det der synes så fjernt og så uendelig langt væk, det indtraf og ændrede mit liv. På blot sekunder jeg blev forelsket, på et lille øjeblik, pludselig fuldstændig vildt og betingelsesløst, hæmningsløst og dejligt forelsket. Mit sind blev løftet, tankerne lyser lettere, og efter sommeren og efteråret syntes kun fulde af sol og smil og kærlighed. Endelig, endelig, endelig var jeg menneske igen. Turde have følelser uden anger, uden forstillelse, uden fortrydelse, uden tanke for, hvad omverdenen tænkte, mente og følte. Der var en person, der elskede mig, en voksen, prægtig, smuk kvinde, fortalte mig, at hun elskede mig, ville slås for mig. En lukket, triste væsen betød noget for hende. Jeg var savnet, jeg var kæreste, jeg var hendes, og kun hendes, det var mig, og ingen andre. Hun ville have, det sagde hun gang på gang, men kunne det virkelig være sandt? Jeg følte endelig, at jeg levede igen, at der var noget og nogen at leve for, der i min mind. Så klassen